God aften. De, som kender mig, ved, at jeg altid kan finde en anledning til at perspektivere hvad som helst til en tekst fra Bibelen eller fra oldtiden. Og hvis du spørger, hvorfor vi skal læse tekster fra oldtiden, så er det fordi, at de stadig er aktuelle. Og det kommer der et rigtig godt eksempel på her. Så hæng på, for først tager vi lidt baggrund. Vi skal tilbage til sommeren år 416, før vor tidsregning. Den peloponnesiske krig havde raset i 16 år på det tidspunkt. På den ene side havde vi det peloponnesiske forbund, anført af Sparta. Peloponnes, det er den handskeformede halvø, der udgør den sydligste del af Grækenland. På den anden side havde vi Athen og alle dens forbundsfæller i øerne i det ægæiske hav. Det er det hav, der ligger mellem fastlands-Grækenland og Lilleasien. Samlet udgjorde de det athenske imperium. Udover krigen med Sparta havde Athen det problem, at en del af forbundsfællerne var vrangvillige. De ønskede simpelthen ikke at være i forbund med Athen. Athenerne slog typisk hårdt ned på den slags. De konfiskerede øernes krigsskibe. De afsatte deres ledere. Og indimellem så gjorde de det, der var værre. Og det skal vi se et eksempel på nu. Den lille ø Melos var oprindeligt en koloni af Sparta, men den havde holdt sig neutral indtil videre. Men nu ønskede athenerne at tvinge den ind i deres forbund. Og derfor sejlede de til øen med 38 krigsskibe og mere end 3.000 hoplitter, det vil sige svært bevæbnede krigere. Melierne tog imod athenerne og forhandlede med dem, og den her forhandling har historikeren Thukydid gengivet som et replikskifte, som vi kalder den meliske dialog. Vi ved, at Thukydid var i Sparta, da det her gik for sig. Så han kan umuligt have hørt dialogen selv. Han kan i princippet have hørt den fra en anden, men det mest sandsynlige er, at han selv har fundet på det hele. Det er rent opspind. Men hvorfor skal vi læse den her 2.500 år efter? En dialog, som måske aldrig har fundet sted. Det skal vi, fordi det er en mageløs dialog, og den slår temaer an, som stadig er relevante i dag. Det er simpelthen et studie i realpolitik, og dialogens argumenter bruges den dag i dag i stort set uændret form. Så prøv selv at overveje, hvilke aktuelle begivenheder det minder os om. Lad os sætte scenen her. Vi skal forestille os, at athenerne er kommet i deres skibe med alle de her svært bevæbnede hoplitter. Forhandlerne går i land, og de tror faktisk, at de skal ind og tale for folkeforsamlingen på Melos. Mens at meliernes ledere, de skal ikke have noget af det. De skynder sig og gelejder dem ind i et lokale og lukker døren. Og så begynder der ikke en tale, men en dialog. Det kan man altid godt lide, ikke? Dialog. Så den dialog starter vi på nu. Melierne, de siger, okay, I er kommet med mange skibe og mange soldater. I har altså tænkt jer selv at være dommere i forhandlingen. Kan man så vende sig andet, end at I, athenerne, får ret? Athenerne svarer, det handler ikke om at få ret. Det handler om at sikre sig, at vores magt består. Vi kan da godt diskutere retfærdighed, siger athenerne. Vi kan da komme med en lang historie om, hvordan vi besejrede perserne. Det er længe siden nu, men det er det store nummer, som athenerne altid går tilbage til. Vi besejrede perserne, derfor skylder I os loyalitet. Men i det her tilfælde, det gider athenerne i virkeligheden slet ikke. Fordi verden styres ikke af retfærdighed. Verden styres af styrke.
Og her kommer de berømte ord, som du måske har hørt en eller anden nævne i debatten i dag. De stærke gør, hvad de kan, og de svage, de lider det, de må lide. Sådan er det. Så hvad er der med at sige? Når melierne, de siger nu, jamen det er da altid relevant at diskutere retfærdighed. Hvad nu hvis Athen engang mister sin magt? Hvad vil så beskytte dem imod andres had og hævntørst? Må ikke i den situation, vi appellerer til retfærdigheden? Og som læser, så ved man, at det var præcis det, der skete. Athenerne ved det ikke endnu på det tidspunkt her. Så de svarer, jamen, de er ikke bange for at tabe til Sparta. Sparta er ikke engang deres største fjende. Det, der kan gøre Athens størst skade, er, når deres egne undersåtter gør oprør. Det vil sige, når øerne i deres forbund erklærer, at de ikke vil være med i forbundet længere. Så det er noget af en indrømmelse. Normalt så taler en krigsførende nation ikke om sine egne svage punkter. Men athenerne, de er helt åbne om det. Enhver utilfredshed må slås ned med hård hånd, for ellers vil de andre også falde fra. Og hvor vil vi så være? Derfor er athenerne i sin gode ret til at ødelægge Melos. De tilføjer, at det er ikke noget, de ønsker. De mener faktisk, at de har en fælles interesse i, at Melos er en stærk ø, men en stærk ø, som underkaster sig Athens vilje. Det bedste, det vil være et forbund af stærke stater, som gør, hvad athenerne siger. Den ordning vil de alle have fordel af. Medierne, det er deres tur til at tale, og de spørger, hvilken fordel de har af at adlyde athenerne. Så athenerne svarer fuldstændig ærligt, I har den fordel, at vi ikke udsletter jer. Medierne indvender, at det betyder jo, at de har en formel alliance baseret på frygt og på had. Var det ikke bedre, at de fik lov at forblive neutrale? Og som et venskabeligt forhold til Athen. Athenerne, de siger nej, vi er ikke bange for et fjendtligt Melos. De er mere bange for at se svage ud. Og hvis de var venner med sådan nogen som Melos, som er en lille bitte prutø, den er ikke ret stor. Og athenerne er kæmpe i den her sammenhæng. Hvis de var venner med sådan nogen som melierne, så vil de se svage ud. Så når de undertrykker Melos, er det for athenernes egen sikkerheds skyld. Og melierne siger, som enhver jo må tænke, at det vil jo skabe Athen fjender overalt. Ingen kan vide sig sikre for et athensk angreb. Og så er der egentlig ikke mere at sige. Forhandlingerne bryder sammen. Det står klart, at athenerne kommer. Men nu er så spørgsmålet, skal melierne bare rulle om på ryggen? Eller skal de sætte sig til modværge? Det diskuterer de sjovt nok også med Athen. Med de athenske udsendinge. Det havde de egentlig ikke behøvet, men nu er det der, de snakker. Så spørger de athenerne. Andre, de risikerer temmelig meget for at blive fri fra athenernes herredømme. Så hvis melierne ikke i det mindste kæmpede, vil det så ikke udstille dem som feje? Athenerne, som åbenbart får lov til at rådgive dem her, de råder dem til, nej, det synes vi ikke, I skal. Det handler ikke om ære eller skam, men om hele jeres eksistens. Medierne spørger, skal vi så give op på forhånd? Vi kan håbe på hjælp. Hvad med guderne kan hjælpe os? Og måske kommer Sparta. Og der er det, at athenerne siger til melierne, håb er skadeligt. Det indser man jo faktisk først, når man har mistet alt. Så bliver det klart, hvad håbet er værd. Så medierne, de bør vogte sig for håb. Det fører kun til undergang. Og hvad angår guderne, de holder kun med de stærke.
Og spartanerne, de hjælper deres allierede på Peloponnes. Deres såkaldte spartanske retfærdighed rækker ikke ud til øerne i Ægæerhavet. Det gør den altså ikke. Så håbet er det eneste, melierne har. De kan ikke pege på noget som helst konkret, såsom styrke eller ressourcer. De er bange for vandære, men athenerne kan ikke se, hvad ære skal gøre godt for. Hvis det betyder, at man går til grunde som folk i kampen mod en overmagt, overfor en overmagt, siger athenerne, skal man søge et forpligtende forbund. Alt andet er tåbeligt. Som læser forstår man, at athenerne vil tage meliernes frihed, og nu ønsker de også at tage deres ære fra dem. Melierne, de gør sig til helte i historien her. De vælger at sige nej, de vælger at kæmpe. Og her ender hele dialogen. Men heldigvis så fortsætter Thukydides historie, og beklager, enden blev meget grum. Efter en belejring, der varede en hel del tid, så indtog athenerne øen Melos, og alle mænd blev dræbt, kvinder og børn blev solgt som slaver, og herefter flyttede 100 athenere til øen, som nu var indlemmet i det athenske imperium. Det var helt normalt. Det var sådan, athenerne gjorde med undersåtter, der gjorde oprør. Se, den mediske dialog virker uhyggeligt aktuel netop i dag, hvor stormagter stadig truer mindre lande i deres nærområde, og hvis ikke de render ind og går i forbund med dem. Og Thukydides korte dialog her, den blegner i sammenligning med den endeløse debat, der i dag foregår i skrevne og sociale medier og ved frokostborde. De samme argumenter går igen. Det er for de store landes egen sikkerheds skyld, at de undertrykker deres naboer. Det var for at beskytte Rusland, at Putin angreb Ukraine. USA behøver Grønland for sin egen sikkerheds skyld. Hvis de angrebne appellerer til international ret, så svarer stormagten tilbage med vold, eller trusler om vold. Putin, han angriber, starter en krig. Trump, han truer først med økonomiske sanktioner, og så med alle mulige vage antydninger om, hvad han kunne gøre, den dag han har lyst til det. Og ved siden af alle de her, er der så spørgsmålet om retfærdighed. Landenes frihed til selv at vælge deres forbundsfæller. Thukydides meliske dialog her er et lille spejlbillede af en dialog, vi har haft i flere år. Men hvor godt virker truslen om vold? Så Thukydides viser faktisk med den meliske dialog, at athenernes imperium var skrøbeligt. En lille ubetydelig ø gjorde oprør, og man var nødt til at samle 30 skibe og en meget stor hærstyrke for at tvinge den og siden udslette den. Skulle det være tegn på styrke? Mere generelt er det en farbar vej at tvinge sin vilje igennem med magt, når prisen er, at alle andre hader og frygter en. Se, Athen tabte faktisk krigen, blandt andet fordi den var styret demokratisk, og derfor tog uoverlagte beslutninger, som kunne ændres med meget kort varsel fra dag til dag. I løbet af en dag kunne folkeforsamlingen vedtage at dræbe alle indbyggerne på en fjern ø, eller sende en flåde til Sicilien, eller hjemkalde en af de generaler, der var udsendt til at føre krigen på Sicilien. Lige så store beslutninger kan i dag træffes ved dekret af præsidenten, og det tager i øvrigt kun et opslag på X i en sen nattetime. Impulsiviteten og uforudsigeligheden. Der var et stærkt karaktertræk ved Athens imperium at vende tilbage i stormagtspolitik den dag i dag. Er det en god strategi at være uforudsigelig?
Det var det ikke for athenerne. Lad os se, hvordan det går i dag.